Nu vil vi spille Slender. Uhyggeligt. Skal vi finde det? For hvad? Det sidder der. Det ved jeg. Ja. Men det er meget mere spændende at kigge på. Hej Facebook. Vi skal spille Slender. Du lægger det selv på Slender. Og det er ikke... Hvad hvis du skriver så lige igen, mand? gør jeg ikke. Og bare lige så ved det, at jeg er ikke sådan bange i fra Slender. Han er ikke uhyggelig. Kun når det kommer sådan, BAH! Og Der var fandme også lidt skide. undskyld, vi ikke gør det i mørke, det tør jeg ikke. Det gør vi senere hjemme hos Oliver. Det gør vi i morgen. Ikke uhyggeligt. Uhyggeligt. Jeg har været klar til at skrive som tøs, så ryger stå. Jeg kom lige til at slukke lyset. Ej, gør nu op. Nå, nu ved jeg det virker. Okay, han kommer ikke i starten. Han kommer ikke i starten. Okay, Jo, vi skal... han kan godt Han komme. gagger. Han kan godt komme, Han når gagger. man har fundet ud første side edition. Det er mest, når man har fundet en anden side, at det rigtigt begynder at blive. Han kom sgu da først, når jeg har fundet en tredje side før. Ja. Så kommer jeg til at trykke escape. Hvorfor trykker jeg også escape? Nej, vi har fundet 4 sider. Ej, nå, jo, vi fandt 3, Ja. men så kom han. Så tog jeg den der 4 der. Så kom jeg til Tryk escape, fordi du troede, jeg troede, at man kunne pause. Så Ja, det troede jeg også. det fandt jeg så ud af, det kan man ikke. Nej, du kan ikke engang gemme det. Du Jeg har kan ikke engang... der er nej, jo, nej, det var 3. Det er ikke det store træ. Ja, det er jo. Sikker på det. Det værste ved det her spil, det er altså, at man ikke kan finde rundt i det. Ja. Det er jo bare lidt pladser. Har man uendeligt? Nej, man har ikke uendelig strøm. Har man ikke? Nej. Så den dør bare lige pludselig. Ja. Hvad sker der så? Så finder Slender en. Hvorfor Annika? Hun er ude her. Annika, det er min hund. Til jer, der ikke ved det. Lægger du det seriøst på Facebook? Ja. Hvis ikke jeg skriger. Ja. Vi skal da helt Jeg kan ikke engang finde det eneste stykke papir. Vi skal helt klart sende Christian. Stik, Der er stik. en sød. Der. Nu finder vi det første stik. Det er hvad man kan tænke på computeren. Dum. Det er bare... Okay, jeg har fundet en sæd, der står follows. Han følger efter en. Og tager den ikke. Tag dig på, du skal tage dig på. Nej, ikke. Okay. Jeg synes ligesom The Ring. Sæt dig ned, Olle. Men ja, der hvor der kom Sæt det dig der. ned. Der hvor der kom det der, synes jeg, det var ligesom The Ring. Der hvor der kom det der. Det er ligesom The Ring. Det er hej. Ikke overtaget. Vender mig ikke op. Hvad er det? Det er ikke Slender? Nej, det er ikke Slender. Det er 3. Må ikke sige sådan noget. Må ikke sige sådan. Nej. Okay. Jeg kan ikke lide det, mand. Min mor, hun er så hardcore. Jeg prøver at lade hende spille her, og min far måske ikke. Tør ikke. Nå, venlig, var det Slender? Nej, det var ikke Slender. Hold din kæft. Det er ikke sjovt, men jeg kan ikke lide det. Nej, altså. Jeg kan ikke se, hvad det der er. Hvad er det for noget? Okay, jeg slukker lykken, og så hvis han er der, så Det er sgu da Slender. trykker jeg escape. Seriøst, lige med skide på sådan. Ja, jeg tror ikke, at rykke musen, Olle. Du skulle bare til Christians vej, kan vende sig hele tiden om og sådan noget. Det var skide hyggeligt. Vel ja. Jeg troede det var Hold nu Slender. kæft. Jeg troede det var Slender. Hvorfor gjorde han det? Okay, det er Slender. Det er 3, Olle. Det er lige Jeg kan Slender. ikke engang kende forskel på et mand uden ansigt. Og en sej tuxedo. Jeg kan virkelig godt lide en smuk ting. Og 3. Men ja, han kan godt risikere at komme allerede hver anden side. Benja, vent om, du har fundet ham! Kigger ikke.
jeg nåede at komme væk. Fuck, jeg var hurtigt til at løbe, mand. Det var nok. Nej. Hvorfor er jeg? Den er lige bag. Nej. Det var fordi, jeg tændte en flashlight. Der slukkede det. Der er ikke nogen side af den. Han er lige der. Jeg så ham. Ja, det gør jeg også. Jeg så ham. Det er ikke uhyggeligt. Det er ikke uhyggeligt. Det er skide hyggeligt, Benja. Han er lige bag os, Benja. Nej, han er ikke. Jo, han er. Det var vel lidt op. Hold din mund. Skal jeg vende mig om, okay? Nej, du skal ikke vente op. Det tør jeg ikke heller ikke. Ja, han er lige om bag. Jeg går lige. Det er uendelig strøm. Nej, det kan noget. Okay. Der er bil! Der er bil! Det er ikke en bil, det der. Det er en tankvogn. Okay, det er en bil. Med sådan... Hvis man kunne få den der til at eksplodere på ham, så ville jeg godt glad. Det ville være sejt. Ja, det var der her, vi fandt den selv foran. Så er der kraftedeme ikke engang noget her på, mand. Okay, der var en der. Ej, så det var en tegning af træer. Fuck, han er høj. Ikke uhyggeligt. Bare lige sidde ved det. Jeg er slet ikke bange for slender. Slender. Min hånd ryster, og han. Jeg ryster. Din mor ryster. Jeg gjorde det ikke. Undskyld Facebook. Slukker lige lyset. Tænder jeg igen. Så hvis han er der, så dør jeg. Er han der, Olle? Nej, den er der ikke. Er der ikke et eller andet der? Jo. Ej, det er den der tunnel igen. For helvede, Benja. Vi bare kommer i ring. Nej, jeg bruger på træerne. Men den er slet. Slender der ikke? Den er... Nej. Jamen, jeg kan se Der er de der fedtpletter, der ligner slender. Ja, ikke? Ja, på de der... Nogle gange så ligner det Okay, slender. næste gang vi... Efter den så jeg lige skærmen af. Det er hegnet, jeg havde det der hegn. Han var lige bag dig. Nej, det var med vent om. Han er lige bag dig. Kunne du ikke se, at skærmen begyndte at blive sådan en rumsak? Ja. Det er sgu uhyggeligt. Det er ikke uhyggeligt, Olle. Ja, det er... Det er ikke pinligt, at sætte det der på Facebook. Det er jo ikke set. Jo, det gør. Jeg sætter det på Facebook. Jeg sætter det på min Facebook. Så gør alle, jeg ikke kender, som har Facebook. Se det. Det er ikke godt. Så sætter jeg også på din Facebook. Det er sådan, at jeg finder ud af, hvad din kode er. Og din e-mail. Jeg kan ikke din e-mail. Wow. Det er jo hyggeligt træ, der. Så der står det der sidder. De der hvide fedtpletter, det ligner fandme Slanders ansigt. Hvide fedtpletter, de er... Jeg tror, det er din stol. Ja. Så jeg vender mig om. Nej. Jeg kan bare slukke lyset. Nu er vi kraftet med den lortebil igen. Var der ikke 2 biler sidste gang? Jo. Goodbye, Fred. Så det er virkelig dårligt, at der ikke engang hører noget kort med til det her spil. Så ikke til spillet. Til selve... Helt stille, Olle. Ej, hvor er du nede? Nej, jeg har ikke mine fingre i ørerne. Jeg har dem bare over, så jeg klarer det. Det der ikke de der tykke træer der. Yes, man. Finder vi kraftet med en sæd mere. Det er de tykke træer der. Nej, det er ikke den tykke træ. Ej, lort. Lortspil. Det er alligevel også dårlig lavet. Ej, det er ikke dårligt lavet. Det er faktisk meget godt lavet. Yes. Hvorfor er vi hele tiden hegnet? Og det er dit tyk. Nej, det er dog til styr. Ja, okay. God point. Nej, så du ikke det der? Jo. Jeg tror, at de kan ikke se selve spillet. Benja, vent om. Nej, jeg slukker lyset. Benja.
Er det slut nu? I tabte, og I så ved det. Ja, vi er færdig godt. Okay, undskyld. Okay, vi skal lige se den her video. Undskyld, vent lige. Fuck, jeg var et skide voksne, mand.